Thank you.
til 20.
Magnus Eriksson, du har den til 9. Hvis hver vægten var altså 78,85 meter. This bad.
Hvis der er nogen, der lige skal ud og se, om bilen har en ny på, skal jeg ud og lade vandet, så er der så mulighed for at gøre det nu. Der er overvagt lige et par minutter før, han holder stille.
på tredje plads. 55.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Andersen.
Og så bare som man i bund over den super standard klasse 7. Det er en tid, der går i værkstedet, der har kørt en lille.